Men ja, jeg skal nok skamme mig. Jeg skal nok skamme mig, for det er tarvligt, ja. Totalt shiny. Nå. Godt, det er amatørvideo. Jeg kan sagt, at jeg tit ødelægger noget. Testing. Testing. Tusind tak til de mange nye abonnenter. Det er mega fedt. Det skal I have tusind tak for. I skal bare lige være klar over, hvis I trykker på abonner, så kommer der en klokke frem. Og hvis I trykker på klokken, så kommer der en frem, der hedder alle. Og når I har trykket på alle, så får I besked direkte med det samme, når jeg lægger en video op. Så behøver I ikke lede efter videoen alle mulige mærkelige steder. Så får I den lige med det samme. Nå, godt. Skål og velkommen. Velkommen indenfor i firkanten. Der er så bare ikke noget bedre end kaffe. Det er bare hyggeligt. Det er det. Ja, grundigvand, det når det sådan lige, måske lige to trin højere, men sådan i dag var det kaffe. Nå, det er lækkert at gå ind i garagen, når nu det hisser ned udenfor. Det er bare lort, det vil jeg. Ja. Og så, så ham der halvsvenskeren, ham malerkongen der, han har sendt mig en lille gave. Nej, det er faktisk ikke til mig. Det er faktisk til min datter. Og så, så er der nu det til min datter, så har han selvfølgelig pakket ind i sådan en lyserød papkasse her. Ikke? Men det er sådan lidt. Ja. Er I hurtige? I kan godt. Ja. Ja. Så da jeg så den, så de første 10 sekunder, så tænkte jeg, hold da op, det er sådan en eller anden erotisk pigeting, der har købt et eller andet. Altså, jeg drikker jo ikke vin, jo. Så, hvad ved jeg om det? Det er rosévins papkasse, ikke? Ja. Carsten, jeg troede kun, du brygger øl. Jeg troede ikke, du laver vin også. Se her. Oh. Ja. Det er fra selveste malerkongen i Sverige. Ja. Det er airbrush-maling. Så min datter, hun kan rigtig godt lide at male. Og så siger Carsten så en dag, vi sidder og snakker sammen. Hey, jeg har da lige sådan et airbrush-sæt. Har du prøvet at male med det? Nej, det havde hun ikke. Nå. Jamen, han brugte det ikke alligevel. Så det måtte hun gerne få. Det var godt nok fedt. Prøv at se. Sådan noget airbrush-udstyr. Så bare lige have fundet en kompressor til sådan en airbrush-udstyr her på Marketplace. Eller hvis der er nogen af jer derude, som har sådan en airbrush-kompressor, sådan en lille bit en, så kunne det godt være, at vi kunne være interesseret. Hvor helt den er? Så kunne det godt være, at vi var interesseret i at købe den til hende, sådan så hun kunne prøve det, og hun kunne komme lidt i gang. Fordi det var hun meget glad for. Så, jamen, hun maler alt muligt på lærred, og så gjorde det ikke noget, hvis hun, altså, hvis det var noget, hun kunne lide at male med. Altså, det skal jo, hun skal jo have en chance for at prøve det, for at sige, ej, det der, det gider jeg altså ikke. Nå, okay, det er jo ikke mig. Nå, fint, det er i orden. Så kan man altid give det videre til en anden en, der måske hellere vil bruge det også. Ja, så, men til malerkongen i Sverige. Tusind tak, Carsten, på Josefines vegne. Nu skal jeg lige have to kaffe med. Nå. Nu skal vi altså til at ordne den drejebænk der, fordi der er bare så mange ting, som jeg godt kunne tænke mig hele tiden at lave. Og jeg kan bare ikke lave det, fordi den skide drejebænk, den ikke virker, ikke også? Så nu skal jeg få lov at få skruet det pisse sammen, og så få lavet op, og så se, hvad jeg mangler af beslag, for at den kan komme til at køre ordentligt, og sådan, så det kan blive færdigt, så jeg kan skille den ad igen, så jeg kan male den, og så sætte den sammen, sådan, så det bliver rigtigt, som jeg rigtig godt kunne tænke mig. Ja. For det skal være sådan fra start af, fordi ellers så får jeg aldrig malet den, og så ligner det bare noget, der er noget lort, altså, så man bare fortryder. Resten af sine dage, man bare fortryder, at man ikke har gjort det. Ikke? Jeg har jo malet det her så fint og lavet
fine undersænkede huller til skruer herovre bagved og her i siden, sådan så det kan blive trykket ud til, og den kan få en silikonkant, sådan så at det fugtighed, der måske kommer herom bagved, det render herned, og sådan så det hænger sammen, og det bare bliver top lækkert. Ja. Så det skal jeg have gjort. Så jeg skal lige have flyttet noget alt det her, og så og så skal jeg i gang. Så fik jeg lige tømt min motordelsvasker, eller hvad skal man sige, mit vaskekar, det fik jeg lige tømt fra alle stumperne til drejebænken. Og jeg har måske lige ladet det lidt for længe. Der er godt nok kommet nogle rustpletter på mig af det. Men det er jo heldigvis i sådan en kvalitet, det der jern, så at det har ikke ætser 100% ind i. Meget af det kan jeg skrave af. Så nu skal I ikke begynde at sidde og skælde ud. Jeg ved det godt. Jeg skulle have pillet for længe siden at vaske det. Men sådan er det, når man ikke har tid, og det bare får lov til at ligge, og det ikke er verdens vigtigste projekt. Yes. Ja. Så, men ja, jeg skal nok skamme mig, for det er tarveligt, ja. Men det er jo ikke værre, end det kan reddes. Det kan laves. Det kan, altså, alle andre har kunne lave deres ting, der er gået i stykker. Tingene, det kan jeg vel også. Men jeg har pillet trækloen af. Jeg lægger det over. Ja, ligger trækloen. Men der er lige nogle ting, de skal godt nok gås efter, men malingen, kan jeg lige hilse at sige. Den er bare løs. Den, ja. Malingen her, den er ikke til noget mere. Den skal, der skal jeg have fundet noget anden maling. Så. Ej, det er jo hele tiden været meningen, at den skal rensesager og males, sådan så den bliver ene et par af de ting, jeg har, som er super flotte. Så jeg har kun et par ting, der er rigtig pæne. Men nu har jeg fået sat skruet vangerne fast. Ja, jeg har stadig pap imellem, men årsagen til det er, at jeg vil gerne have hævet vangerne, så man nemmere kan komme herind under og fjerne spånerne. Så det er bare lige, det er en lille ting. Ikke? Så har jeg fået sat beslaget på til min gearing. Og skal jeg lige se, det kan være den står lidt skævt. Det er jo noget af det, jeg skal finde ud af i dag. For jeg skal have svejst en forstærkning på indunder. En trekant på indunder, sådan så den bliver mere stiv. Ja. Og så ved jeg ikke, om jeg skal have... Det kan være, at jeg skal lave de her huller her mere ovale. Det ved jeg ikke, det skal jeg lige have fundet ud af. Så. Men nu skal jeg lige ind og hente. Eller ikke hente. Jeg laver mig en kop kaffe mere, fordi nu er koppen blevet tør. Kaffetid igen. Mm-hmm. Ja, det var lige lidt ud af fokus der. Synger også på sidste dråbe, kan man sige. Så der skal snart lige lave en ny kop. Hvad har jeg så lavet? Jeg har fundet mig et stykke vinkeljern. Den er lidt vammers, så det bliver bare lige hurtigt. Jeg er lige ved på fjernlæret og købe et stykke vinkeljern. Det er bare totalt shiny. Og så skal jeg have skåret mit beslag i stykker. Ja, det der beslag, jeg har svejset så rigtig, rigtig fint og brugt så meget tid på at lave sådan noget. Så svejset i stykker, fordi det vinkeljern her, der bliver det meget stærkere. Skal jeg ikke ryste for meget med kameraet. Men vinkeljernet, det kan godt se, så har den der, den vil være på højkant, den side her. Og så kommer det til at sidde her. Og den plade her, den sidder jo heromme på bagsiden af drejebænken og kommer op her. Og så går den anden plade ud, og så holder den gearet. Den plade her, som I næsten ikke kan se. Den plade der, den kommer så ud der, og så står mit vejogear. Det står så herovre på. De huller der, jeg har lavet der, de er fuldstændig vinderskæve, og det er jo helt, ja, det er ikke til noget. Men den her, den kommer til at stå sådan der, indtil der. Og så har den styrken i, at det stykke, den vinkel der, den side, kommer til at sidde her. Og så kommer der en lille forstærkning, hvad skal man sige, sådan så forstærkningen den bliver bredere i det, der er det stærke. Den der lille stykke der, tænker jeg. Den leger lige værd. Fordi der, du kan også tage og lave den for lang, men den gavner ikke noget. Ja. Og så har jeg en idé om, at det er rigeligt til at holde en god styrke. Og så kan jeg jo tage herfra op et sted, og så sætte en forstærkning hernede til.
så den bliver længere, så den bliver rigtig meget fast og slet ikke til at vride eller noget, når elmotoren den hænger dernede under, og den hænger, og den har en rigtig, rigtig meget vægt, sådan så den ikke over tid får bukket det skævt. Men jeg havde også en idé om faktisk at lave et beslag, for der er jo en ekstra skive her. Der er en ekstra skive, som har samme hulafstand som deromme, hvor den bliver boltet på. Der kan jeg jo tage der og lave på den skive der. Der kan jeg lave en afstiver derfra, og så op til den side herover, fordi der vil være bræk i den vej der på vejopgivet. Og det tror jeg faktisk, jeg gør, for så kan det blive boltet på og boltet af, og så kan jeg lave heroppe under, der kan jeg bolte det på, sådan så det beslag kan boltes af. Så det tror jeg, det bliver rigtig godt, hvis jeg gør det sådan her. Så nu skal jeg lige i gang med at skære den der i stykker, så jeg kan svejse den der på. Helt midt i det hele, så skal vi lige have en lille godt fif. Ja. Nu skal jeg jo stå og skære og slive og tænke sig på det der stykke vinkeljern. Jeg har slivet det, fordi det er bare lidt rusten. Ja. Jeg har brugt den her vingeslev for skilt nu rigtig, rigtig mange gange. Model nummer 9151. Det er en 1010 watts vingeslev. Det er en af de små. De har også store vingeslever hos skilt. De har flere af de her små her. I skal bemærke, det er en 9151. Der er også en med et andet håndtag, som jeg vil foretrække, at unge mennesker bruger. Fordi det er sådan en håndtag, du skal holde inde. Og når du slipper håndtaget, så virker den ikke mere. Det vil jeg rigtig meget anbefale, unge mennesker bruger. Men er du noget ældre og ret meget erfaren med vingeslever, skal du tage og overveje at købe den her. Ja. Den har soft start. Den har vibrationsdæmpende håndtag. Og hvad var det? Den har justerbar hastighed også, den her. Ja. Og sådan som jeg har brugt den her, så vil jeg sige, der er rigtig, rigtig, rigtig meget kvalitet i den her. Fordi jeg har ikke skånet den. Den bliver brugt, og den bliver brugt rigtig meget. Den får lov at køre skæreskive en gang imellem. Men hovedsageligt, så er det en, jeg bruger til at slive med. Kun for at se, hvornår dør den. Og den er simpelthen ikke død endnu. Nu har jeg haft den her i snart et år. Jeg er rigtig glad for den. Ja. Den får lov at arbejde, det gør den. Den har en dejlig justering af skærmen her. Hvis man ønsker, at skærmen den skal gå til den anden side, så har den sådan en trinløs justering af skærmen. Ja. Hvis man skal skære op et eller andet sted, der er mærkeligt at skære, så kan man trinløst justere den her. Nogle vingeslever, de har den, hvor der er bestemte trin på. Ja. Det kommer an på, hvad man er til. Det her, det er rigtig lækkert, at det er trinløst. Det vil jeg sige. Så kan håndtaget, det kan flyttes til den anden side, hvis det er det, man er til. Håndtaget kan også flyttes til her oveni, hvis det er det, man er til. Ja, en 9151, ja, det er en 220 volts vingeslever. Den kører, det er en 125 mm skive, man bruger til den. Så, men, altså, den kan sagtens lave den, og den kan sagtens lave stålbørst. Det er helt sikkert. Ja, og hvad står der så mere? Ja. 12.000 omdrejninger med det. Kan det passe? 3.000 til 12.000 omdrejninger med det. Det er det, der står. Men ja, fed vingeslever. Så hvis I skal overveje at købe en vingeslever, så gå ind og kig på den her på hmwtrading.dk. Gå ind og kig, fordi det er en mulighed. Ja. Der er mange tusind vingeslever derude, men I skal huske på, at der er jo garanti på fra HMW Trading. Det står det inde alle sammen under maskinen. Hvor meget garanti der er på maskinen, det kan jeg ikke lige huske i hovedet lige nu. Men der er 10% rabat, hvis I bruger rabatkoden Troldmanden Tule eller Mortens Garage. Eller, sørg for at få tastet det ordentligt ind, og så se om den trækker 10% fra. Ikke? Så det er i hvert fald en, jeg er glad for den her. Den får lov at arbejde, så det var lige dagens reklame.
Nu er det lige lidt senere på dagen. Og nu synes jeg, at... Ja. Ved kraften er mig ikke bedre. Jeg vil jo gerne lave de der forstærkninger, som jeg snakker om, jeg vil lave hernede. Over bag ved et bold først. Men jeg tror faktisk, at jeg venter med det. For det virker ikke, som om det er nødvendigt. Og så lige en anden ting. Kender I det, når I har en plan om, hvordan det skal være, og det bare går godt, og så får man lige skruet noget sammen, og så er det faktisk, så er det faktisk okay, synes man. Ikke? Får man lige svejst det der forkert på, og lige flytter det 8-10 mm længere herovre. Ikke? Så kan man lige have sådan en gruppe vingesliv og tøjsværk, så kan man lige barbere det af, så lige limløjet det på igen. Ja. Men indtil videre, så er det sådan der. Og det kommer til at køre rigtig godt her. Det er, nu ser det lidt skævt ud, men det er fordi den midterste flytter sig over side, og hele den her flytter sig over side. Ja. Den, når man kører den frem og tilbage, så kører den sådan på skrå og sådan. Ja. Og det er så tæt på center som overhovedet muligt. Jeg har fået sat den der nu. Altså det stykke flader der, sådan så den her den sidder. Jeg kan næsten ikke rykke den noget den vej, men den skal lige justeres lidt mere. Lidt smule mere bagud, tror jeg, den lige skal have et par millimeter den vej der. Men det kommer til at passe rigtig godt med, at den kører sådan. Så har jeg elmotoren hernede. Den har jeg fået vendt min beslag om på. Det kan I selvfølgelig næsten ikke se, men der er nogle beslag, der er svejst på bolde i den ene ende. Så den kunne jeg vende en halv omgang, så kom motoren til at hænge bedre. Og så snakkede jeg for lang tid siden om, at jeg muligvis kunne sætte det her medløberhjul på. Heroppe under. Og sætte det på sådan der, for at holde den udefra. Og som sådan en slags ramstrammer. For at holde det udefra, så er jeg sikker på, at det ramte bordet deroppe bagved. Men det er tilsyneladende ikke nødvendigt. Nå, så indtil videre, så er det faktisk rigtig godt. Så er det faktisk rigtig, rigtig godt. Nå. Godt, det er amatørvideo. Men ja, skal I lige se det lidt på afstand? Sådan der. Det skal nok blive rigtig godt og dejligt. Og så skal jeg lige i gang med en roterende stålbørst til alt det der. Fordi det var vist ikke så godt. Så det var ikke skide smart. Men sådan er det. Det bliver man jo klog af, tænker jeg. Man lærer jo af det. Så. Nå. Nu vil jeg slutte den her video, og så vil jeg lave noget mere, efter vi har spist, for jeg tror snart, vi skal spise, faktisk. Så. Indtil vi ses næste gang. Du må i dag nemlig hygge jer, og så kom ud i værkstedet, og så få skruet på et eller andet. Ødelagt et eller andet, så I er nødt til at reparere det. Sådan så I kan bruge en rigtig masse dejlig tid i garagen, eller værkstedet, eller skuret, eller... Ja. Så har jeg en god undskyldning for at gå ud. Jeg kan sagt, at jeg tit ødelægger noget. Bevidst. Nej, det gjorde jeg ikke. Det sagde jeg ikke. Nej. Så. I havde det pænt.